så sidder vi på gulvet. Jeg har faktisk ingen idé om, hvorfor fanden jeg lige valgte at sætte mig på gulvet, men det gjorde jeg altså. Jeg havde drikket en masse vand. Jeg er sådan for jer. Her for video. Lige i gang. Det forstår jeg faktisk slet ikke, hvorfor Chapey hun gør, for det virker ikke. Forleden der oplevede jeg en video, som Morten han havde redigeret, og der lavede jeg en Ask Me. Og det er egentlig noget, jeg har savnet at gøre, bare svare på nogle spørgsmål, sidde og hygge. Og jeg går ud fra, at de spørgsmål, jeg stiller, er nogle spørgsmål, som jeg virkelig brænder inde med. Men sådan nogle videoer her uploader jeg altså på Husum Second, fordi det sådan er lidt mere chill. Hvis jeg har ferie, så skriv lige ned i kommentarerne. Det er det der, når man er fuldtid, så har man ingen fornemmelse af dagene mere, de smelter bare sammen. Jeg har ingen idé om, hvornår fanden I har ferie. Laver vi lige en hurtig snap sammen. Jeg skal til at filme en Snapchat Q&A, så fyrer en masse dejlige, søde, sjove spørgsmål. Så må vi bare vente på, at der kommer nogle spørgsmål. Jeg har fået en plakat, fordi jeg skal til GG Festival. Og der står simpelthen Husum på den. Så jeg kommer til GG Festival. Det er et event, jeg elsker at støtte op om, fordi jeg rigtig godt kan lide folkene bag Gonzo. Men jeg tænker bare lige at lægge mig ned, indtil vi får nogle spørgsmål, og så skal jeg nok komme tilbage. Der kom 2. Ja, okay, folk begynder at se det nu. Oh shit, nu går det stærkt. Så det ruller bare ind med spørgsmål lige nu. Oh shit, jeg går lidt i panik lige nu. I den nærmeste fremtid. Nej, nu forsvinder hun. Kom, Hvad har du planer om, der skal ske i din nærmeste fremtid? Okay, grineren. Jeg har faktisk rigtig store planer, som kommer her i fremtiden. Det er bare ikke rigtig noget, som jeg kan fortælle om. Jeg ved godt, det er rigtig nederen at sige, men jeg synes, det er federe at komme som overraskelse i en video. Bare sige, wow, det her det er sket. Nu er det et nyt kapitel i mit liv og sådan nogle ting, for det er virkelig noget, som nærmer sig snart. Så jeg er ked af at stille mig det spørgsmål, fordi jeg kan ikke rigtig svare på det. Ja, okay. Det er ikke gennemtænkt det her. Jeg har selvfølgelig 2 kameraer. Et ekstra kamera. Øj, for satan. Jeg trænede ben i går. Mathilde Tulle. Kom, nej, du. Der. Det kunne jeg ikke høre, men jeg hørte jo Justin Bieber i baggrunden, så det skulle da meget hyggeligt. Hvad er det sjoveste, du har lavet med sneen indtil videre? Det må være at holde mig væk fra den. Nej, det passer fandme ikke. Den dag det kom. Jeg kører jo bil sammen med Vro en del. Når man kører bil, så kan man trække håndbremsen, og så kan man fucking bare cruise rundt og lave donuts, så er det muligt sindssygt. Det der med at køre rundt i sving og bare trække håndbremsen, og så bare fucking dreje rettet af helvede, det er så bare flyve over det hele. Det er nok det sjoveste, jeg har lavet med sneen. Det er også fordi, jeg kommer fra Randers, tror jeg, og så gør man sådan nogle ting. Vi er lidt grineren i Randers. Hvem var den allerførste kendte YouTuber, du mødte? Ej, det ved jeg sgu ikke. Er det Robin Samse? Det kunne... Sådan er jeg faktisk nu, når jeg tænker sådan rigtig hårdt. Det er faktisk lidt akavet. Jeg tror, det er Robin Samse, men jeg ved det virkelig ikke. Hej. Bruh, eller griner nok. Hvad er dit idol? Jeg har ikke noget idol. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har aldrig nogensinde været fan af nogen som sådan. Sygt mærkeligt faktisk. Det var umiddelbart den mest irriterende stemme, jeg nogensinde har hørt. Altså ikke din stemme, men at det filtrede. Hvad fanden var spørgsmålet? Det var fordi stemmen forvirrede mig. Lad mig putte filter på. Det forvirrer. Jeg kan se det på dig, mærke det på dig. Hvem er din yndlingsdanske YouTuber? Nej, skal lade mig stille mig sådan nogle spørgsmål. Problemet er, det er mine kolleger og venner på samme tid. Altså nogle af dem snakker jeg rigtig godt med, og det er sådan mine venner. Hvor andre af dem snakker jeg bare sådan lidt med, fordi vi laver det samme og sådan nogle ting. Det er jo klart, man kan ikke klinge godt med alle i verden. Jeg ved ikke, hvad min yndlingsdanske YouTuber er, men jeg ved, hvem jeg synes, der gør det virkelig godt. Jeg synes, Morten han er sindssyg, fordi det er ikke fordi, jeg ser alle hans videoer overhovedet. Nu lyder det også, som om jeg hader hans videoer, det gør jeg ikke. Men... der er ikke noget men, så bliver det også forkert. Jeg vælger sgu Morten, fordi jeg synes Morten han er på et niveau. Han ved sgu hvad han laver. Han ved hvem han henvender sig til. Hej Marker, hvad så? Jeg vidste ikke man kunne ringe på Snapchat. Oh my god! Shit. Der forsvandt han. Marker! Jeg læste lige derinde, der spurgte om jeg er biseksuel. Prøv at høre. Ej, nu må I fandme stoppe. Mig og Bro. På Facebook er vi forlovede lige nu. Vi er bare sådan, du ved, vi har bare en bromance. Vi er bros på et niveau, hvor man godt kan nusse hinanden i håret. Men jeg er 100% til piger, der er ikke noget der. Hvad er det mærkeligste dig, hvor I har levet sammen? Hej, et spørgsmål, mand. Okay, nu bliver jeg siddet til at tænke. Altså, jeg har jo tatoveret hans røv, kan man sige. Det synes jeg, det er sådan rimelig high level. Jamen, vi har gjort så mange mærkelige ting. Jeg kan jo nævne en ny ting for hver dag, der går, faktisk. Det er noget af et makkerforhold, det synes jeg sgu. Hvor mange søskende har du? Jeg har 2 søskende. Det er meget cute. Hvad synes du om Alberts nye sang? For satan. Det er sjovt. Du griner. Jeg synes, Alberts nye sang er mega cool. Den hedder Emoji. Jeg synes, I skal gå ind og høre den. Ellers så er Albert sgu en makker nok. Han må gerne komme snart. Albert, du må gerne komme snart. Vi går videre. Hvorfor stiller du så mange spørgsmål? Det var 120 sekunders spørgsmål. Prøv at se, mand. Vi bliver bare ved og ved. Mit spørgsmål er, om du går i skole, eller er du bare sådan fuldtids-YouTuber? Jeg går ikke i skole, nej. Jeg er fuldtids-YouTuber. Jeg har fået min færdig med HX. Og tænker, det her det er det, jeg vil. Så det er sgu det, jeg kører med. Det er sindssygt at stå op hver dag klokken 10. Og så bare virkelig lave, hvad man elsker. Jeg elsker det. Det er hårdt, fordi man ligesom skal holde sig selv i gang hele tiden. Der er ikke nogen, der fortæller mig, hvad jeg skal lave på noget tidspunkt. Og det er også noget, jeg vil fortsætte med, så længe I gider at se mine videoer. Så jeg er fandme
seriøst, tusind tak fordi I ser mine videoer. Det gør mig sgu glad. Jeg er sgu en glad dreng. Jeg har det godt. Det har jeg sgu. Det skal man også huske. Man skal sgu lige værdsætte. Hvorfor er der en lort på skærmen? Hvilken ost skulle du være, hvis du var en ost? Det er fandme et dumt spørgsmål. Jeg hader ost. Hvis jeg skulle være en ost. Pac-Man. Jeg ved det ikke. Månen måske. Ikke den kanin igen. Jeg magter det ikke. Den lyder af helvede stille. Hvorfor er man altid så træt? Du elsker YouTube. Tak. Hvor højt elsker du din hund fra en skala fra 1 til 10? Misser elsker jeg 10. 12. Tror du på billeder? Altså tykke billeder. Den tror jeg, ja. Ja. Hvad tror du, andre synes om den nye kanal, du starter med brød? Rigtig godt spørgsmål. Det er sådan lidt, jeg tror det er rigtig blandet, fordi det er en meget ny ting at lave style på dansk YouTube. I hvert fald for drenge. Men det er også der, hvor vi blander humoren ind over. Forhåbentlig er der flere, der vil se med, fordi vi også kommer til at prank hinanden, men stadig med style. Det er lidt sjovt. Så jeg håber, at I kan lide det. Og hvis I ikke kan, så støt det alligevel. Det vil fandme betyde meget, fordi vi tror, det kan blive stort. Videoerne de er også rigtig sjove, så jeg håber folk, de kan lide dem. Jeg ved i hvert fald, at folk de elsker redigeringen på dem. Det er også noget, jeg lægger rigtig mange timer i. Hvis I ikke allerede har gjort det, så må I meget gerne gå ind og subscribe på Alexander-kanalen, som jeg har sammen med Vrå. Ikke den fucking kanin igen, jeg får stress. Jeg har en rigtig klam stemme, jo det er godt, men vil ikke Jeg synes, du er cute. gamer-videoer? Jo, Jeg vil bare lige spørge, om du crusher på en fan. om jeg crusher på en fan. Altså, I skulle smukke alle sammen på hver jeres måde. Drenge som piger. Jeg ved ikke, om jeg crusher på en fan. Det kan være, man kan komme til det. Jeg ved det sgu ikke. Hvis der er kemi og alting sådan bare spiller, I ved, så er det jo ikke usandsynligt overhovedet. Jeg crusher ikke på en fan lige nu. Ha' en dejlig ferie, hvis I har det. Hvis I først har det ugen efter, så ha' en dejlig ferie på det tidspunkt. Ha' en god weekend. Husk at følge min Snapchat, Alexander Husum. Så kan du stille spørgsmål til næste Snapchat Q&A. Husk at like og subscribe. Og prins og prinsesse i smukke. Tusind tak, fordi I så med den her video. Vi ses forhåbentlig snart igen. Hej hej.